Men velkommen ude i revyen, for fanden. Nej, det er dig, der har det. Nej, det hedder Linda. Men du... Det er nej, jeg er med. Nå, du er med. Jeg var med i 16 og 17. I revyen? Du har været med i revyen? Ja, i cirkus. Ups, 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 det er mig, og så er der Niels og Henrik. Wow. Og en af de andre billeder, hvor der ikke er noget billede på, tror jeg. Og så er jeg med næste år også. Amalie Dollerup, hun havde den her i år. Amen. Fordi jeg lavede noget musical. Jeg synger den også. Du synger? Ja. Okay. Så lavede Amalie den i år, og så kommer jeg tilbage næste år. Så jeg er vant til at roame. Altså som skuespiller, simpelthen? Eller du danser? Nej, skuespiller. Ja, ja, ja. Tak. Nej, undskyld. Jamen, jeg ved... Ja, okay. Nå, men jeg kan også sagtens danse. Men du, så du kender... Ja, du kender hele stedet. Jeg har garderobe dernede. Hvis man går ned her, så kommer herregangen, og så er der garderobe lige der til venstre. Hvordan er ting virker herude? Fuldstændig. Prøv at høre, jeg er så vant til at stå på den scene. Så har jeg jo virkelig et relevant spørgsmål, du måske kan hjælpe mig med. Kaffe. Hvor får man det? Det kunne være, du gider hente en kaffe. Bare mælk. Altså almindelig kaffe med mælk. Almindelig kaffe. Vil det okay? Yes. Ja, fedt. Nu, det gør jeg nu. Det er fint. Er det også dig, der ringer? For så tror jeg faktisk, vi skal til at have dem ind. Jeg ringer. Du ved, hvor klokken er. Jeg ringer din klokke. Ja, super. Cool. Okay, god anden, så. Kaffe med mælk. Ja, tak. Det er her, jeg bare en garderobe. Ja, okay. Ja, det er god. Altså, da du kan lige gå ind og skrive på væggen, hvis der. Ja. Jeg skal lidt hurtigt sted bagefter. Okay. Det er lidt simpelt på. Yes. Cool. Kaffe med mælk. Fedt at møde dig, så. Ja, tak. I lige måde. Freak show derude.